Bedste pris, gratis service, største udvalg, hurtigste levering. Siden starten i 2015 er DisplayLager vokset til at blive markedsleder inden for standardskilte og displays i Skandinavien. Mere end 2.000 varenumre inden for skilte, udstillings- og displaysystemer står til din rådighed. Vores lager dækker 8.000 kvadratmeter med 7.000 pallepladser for at kunne levere din ordre hurtigt, også ved større mængder. Ordre modtaget før kl. 14 bliver afsendt samme dag til levering næste dag, og i Skandinavien normalt 2-3 per dag. En bred vifte af kvalitetsprodukter. En kompetent skandinavisk talende kundeservice med viden og rådgivning om de enkelte produkter. En fair nettopris med prisgaranti. Rådgivning og hjælp til produkter med print. Vi vil gerne invitere dig til at komme og se vores 500 kvadratmeter store showroom og virksomhed. For mere information, besøg os på displaylager.dk.